Altså så velkommen til en ny video. I dag så skal vi spille parkour map. Og ja. Sådan. Altså bare jeg fik lige lyst til at lave en YouTube-kanal og så. Ja, og sådan. Det var. Jeg håber, jeg har en god dag. Og ja. Alle de ting, man kan lave. Okay. Jeg håber, det bliver en god video for jer, og håber, at I kan give den her video et kæmpe stort fedt like. Bare lige smadrende stykker, mand. Og så må I også meget gerne lige trykke på abonner-knappen, så vil det støtte mig virkelig meget. Jeg håber, I vil være med til at støtte mig. Så. Hvad skal jeg? Og så vi måske gå lidt i her. Skal vi se. Okay, det gider jeg ikke. Hvad så? Det var pinligt, at jeg er død allerede. Okay. Er der ikke noget her deroppe? Hey, nej, det kan jeg ikke. Nej, det er lige meget. Wow. 1000 XP. Wow! Nej, jeg er god til parkour. Okay, det er lige meget. Ja, den tror jeg, skulle jeg ikke lige på nu. Ui, okay, bare spille den. Det er som ja, nu skal vi have nogle at spille med. Men nogle af mine venner, de er ikke vågne endnu. Og en af mine venner er på ferie, så jeg er bare helt alene og spiller parkour maps. Det er også virkelig lov. Kan vi ramme? Kan vi nå? Kan vi nå at ramme 20 likes på 1 minut? Okay. Det ville virkelig støtte mig, hvis I kunne give mig nogle likes og... Ej, jeg er dårlig. Det vil virkelig støtte mig, hvis I giver mig nogle likes og alt muligt. Altså, I er bare de sødeste måder. Åh, satan, hvordan gør man det her? Nej, jeg er dum! Oh my god. Ej, det er godt nok den sværeste, jeg nogensinde har set. Nu går det. Bum. Bum, bum. Hvordan gør man det der? Vent lige lidt. Jeg tror nok ikke, jeg skulle hoppe. Det gør jeg hele tiden. Det virker. Faktisk. Jeg vil blive sindssyg.
dårlig. Jeg ønsker bare, at vi kunne ramme 20 likes. Det er noget, jeg virkelig ønsker mig. Det er noget, jeg virkelig vil støtte. Hvis I virkelig godt vil støtte mig, så kan jeg bare give mig den også store like. Jeg skal lave flere videoer, hvis jeg kan. Nå det, men det er også fordi, jeg er ved at lave hus, så er der ikke så mange videoer for tiden. Men jeg kan da godt lave videoer nu. Jeg håber virkelig meget, at I vil støtte mig. Og jeg lægger den her video op i dag. Og det skal jeg love dig. Ja. Nej, jeg er dårlig. Skriv i kommentaren hashtag Hjalte. Han er dårlig til parkour, mand. Skriv det. Og det gør jeg. Okay. Det er ikke jeg svarer. Det er ikke jeg svarer. Det kan I bare selv bestemme. Nej, jeg taler ikke. Oh my god. Oh my god. Skriv i kommentaren, hvordan man laver parkour, mand. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Okay, speedrun. Okay, det var ikke speedrun, det der. Ja, endelig. Boom, boom. Speedrun. Ja. Ja, nu begynder det med at være lidt. Ja, den her hopper jeg sgu ikke lige på. Hey. Det kan være. What the fuck? What are you doing? Nå, jeg tror ikke, jeg skal hoppe så. Okay, nu står jeg den. Ej, jeg sagde, jeg skulle. Ej, har allerede været i gang i 9 minutter. Ja. Hej! Jeg er fandme dårlig til at være kører. Undskyld, jeg må bænde. Jeg siger, jeg vil godt have, at jeg skal klare det. Så, BOOM! Og BOOM!
Kom nu. Bare satan. Kom nu. Åh, satan. Hvad er det, jeg gør for kæm? Hvor satan. Kom nu. Hvordan gør man? Jeg har aldrig prøvet sådan noget, når du kunne. Jeg spiller alt for lidt for kun med, at jeg spiller mere maps, hvor man kæmper imod sniper og shotgun og pistol. Satan! Den kommer til at blive en lang video. Okay. Det er nu. Det skal ske. Det var ikke nu, det skulle ske. Okay. Det er nu. For satan! Boom. Okay, koncentrer dig. Oh my god. Jeg har prøvet den her i 3 minutter, tror jeg. I don't know. Hvor sløj! Det er det her. Jeg tror, man skipper. Ja, det var noget, så jeg havde ikke fundet ud af det. Okay, undskyld, sorry. Jeg må virkelig undskylde, jeg kunne bare ikke finde ud af den. Det ville blive en længere video, hvis jeg lige havde skibet. Hvordan kan det være, at jeg ikke engang finde ud af den her? Jeg lever. Selvfølgelig skal man leve for hjælp. Selvfølgelig. Jeg aner ikke, hvad jeg laver her. For satan også. Og jeg skal op og satan. Jeg vidste ikke engang, jeg var så dårlig til at være kurmand. Plus twist. Bombe. Okay, welcomes. Jeg laver ikke Star Wars videoen. Eller, det gør jeg. Bare hvorfor så? Ej, kan man ikke... Ja, man kan ikke skifte. Det var egentlig lettere, end jeg troede. Hey. Måske jeg ikke tid til at skifte til noget. Ja, det burde blive bedre at være.
power the scene duel. Sådan! Det snippede op. Hvad drejer den, når jeg godt kunne hoppe derhen? Eller ikke om den så rykker hen til mig. Jeg har gjort den oven. Nej, for satan, mamma. Der bare. Ja, gør det er svært ved det, fordi jeg kan jo godt komme i. Nej! Nå, men det kan jeg jo godt finde ud af. Du lærer jeg gå på den. Wow! Hvad skete der lige der? For satan! 2000 XP. Jeg er næsten level op til 200. Jeg ved ikke, hvad der står. 200 år. Oh my god. Yes, I got a mohi. Jeg skal nok klare det. Bare roligt, jeg skal nok klare det hele for jer. Hvor mange levels var der overhovedet? Nu ved jeg godt nok ikke. Ja, hvis jeg også vil se mig med spille Miles Morales, så er der... så var giv den her video like, så skal jeg nok gøre det for jer. Okay, så lige meget. Du kan bare give mig et like, og så skal jeg nok lave en video. Okay, hvis I giver mig 20 likes, så laver jeg en Miles Morales video. Okay. Skal jeg nok lave en Miles Morales video for jer. Hvis en video får 20 likes, så skal jeg lave en Miles Morales video. Og jeg tjekker hele tiden. Okay, jeg holder øje, men der er 20 likes på mig. Så det er så meget. Jeg håber bare, I vil støtte mig. Så vil jeg være ordentlig glad. Okay, men... Ui, slow-mo. Slow-mo, køn. Jeg er så god, køn. Ja. En grappler. Det bliver lidt det, jeg røver med buen. Bare så I ved det. Ja, jeg ved ikke, om jeg går med buen. Jeg håber, jeg level op til 248. Ja, den skal jeg komme ind. Vi lever. Jeg har noget mystisk. Okay.
skal jeg ikke? Jeg skal nok få lavet den op. Hvordan? Hvordan? Ej, jeg bliver snart op. Det er lidt creepy. Så laver jeg creepy. Endelig. Det ser satisfying ud. Tak for det. Der. Hvad sker der med mig? Jeg er dårlig til at køre. Hvordan gør man så det nu? Satisfying. Whoa. What the? Jeg forstår godt, hvad det går ud på. Slap af. Okay. Det er meget til at slappe af. Hey, jeg forstod det faktisk. Nej, baby. Oh my god. Jeg glemte det. Okay. Undskyld, vi er næste lang, men den bliver lang, hvis jeg skulle se det sådan. Jeg skal bare have klippet. Rap. Hey. For satan. Jeg ved ikke, om jeg laver en hel.
om når jeg laver parkouren færdig. Okay. Jeg ved ikke, hvor langt den er. Det er der på hinten også. Og jeg gider heller ikke, I skal se min video, at den er så lang. Okay. Tak for at I så med i næste video. Hey, husk at give den her video et kæmpe stor like og et fedt like. Vi ses i næste video. Hej.